Hej, mit navn det er Daniel Johannesen, og i den her video vil jeg vise dig, hvordan det ser ud, når du modtager dit paddleboard. Derudover også, hvilke specifikationer det har, og hvilket andet tilbehør det indeholder, ud over selve boardet. Til at starte med vil jeg egentlig bare vise her, hvilket udstyr det ligesom indeholder. Det er jo altså board, som fås lige nu i den her blå farve og i den her røde farve. Men når du ligesom åbner den kasse, som du modtager boardet i, så indeholder den blandt andet en manual, hvor du ligesom kan se, hvordan du får sat det op med videre. Så indeholder det den her midterfinde, som sidder i midten af de tre finder, som sidder bag på selve boardet. Og det er altså nemt og hurtigt at sætte manuelt på, når det er, du skal bruge det. Så indeholder det også et repair kit, så skulle det ske, at der gik hul på det eller andet, jamen så har du de remedier, som du ligesom har brug for, inklusiv noget lim, som du selv kan reparere det med. Det er dog ikke noget, vi har oplevet problemer med tidligere år. Så indeholder pakken også den her leash, som du ligesom sætter rundt om anklen, når det er, at du står på selve boardet ude på vandet, så du ikke risikerer, at det flyder væk fra dig, hvis det er, du nu falder i. Derudover så indeholder det selvfølgelig en paddle til at kunne stå på den, eller til at komme fremad med den. Den er inddelt i tre dele, så den er også justerbar, så den passer både til børn og voksne. Så har vi også selvfølgelig en pumpe, som her, som du selvfølgelig pumper boardet op med, når det er. Sidst men ikke mindst, så har vi også selve boardet og tasken, som den kommer i. Det vil altså sige sådan en super lækker taske her, som har lidt lommer på siden eller på forsiden, hvor man kan have sin mobil med videre liggende i, og så ellers bagpå stropper, så man også kan have den på ryggen. Inde i selve tasken, når du modtager den, jamen der vil du have selve boardet. Og det vil altså være pakket ind på den her måde, hvor du har boardet her. Og der følger sådan en strop med her, så det er det, du ligesom kan pakke det sammen, når det er, du er færdig med at bruge den. Og nu vil jeg prøve at vise at få pumpet op på den her måde. Pumpen her, den skal modtages på den her måde, og skal ligesom sættes sammen, når det er, den modtages. Og når det er, du ligesom sætter den på, jamen så er det egentlig bare stille og roligt. Sådan der. Og så er det ellers bare at få gjort boardet klar. Sådan der. Hernede for enden på selve boardet, jamen der er der den her, hvor luften skal i, så den bliver ligesom slippet af. Og så er det ellers fungerer det med sådan en knap her, hvor hvis du holder den inde, jamen så siver luften ud, og hvis den ikke er op, eller hvis den er op, så bliver luften i selve boardet. Så når du skal have pumpen sat til, jamen så vil det være, du tager den ene ende her, og så skal du ligesom have den her del til at gå ind under den anden del hernede. Så du sætter den i her, og så drejer rundt. Sådan der. Og så er den ellers klar til at blive pumpet op. Og så begynder jeg ellers bare at pumpe. Og når det er, du ligesom er i gang med at pumpe, jamen så skal du være opmærksom på, at den ikke som sådan flytter sig hernede. Der skal være 12-15 PSI i selve boardet, men det kommer først til at flytte sig til allersidst, når det er, du er ved at have pumpet den helt op. Så kom vi i mål med det. Så kan jeg ellers bare løsne den her,
og så skulle den gerne være pumpet op. Og så skulle stå den her på de her 12-15 PSI også. Det tager cirka 1,5-2 minutter, og er en god opvarmning også. Så er man ligesom klar til at komme ud på vandet. Nu har vi ligesom fået pumpet det op, og så skal vi ligesom have gjort det sidste klar også. Hvis vi vender bordet om, så har vi heromme på bagsiden de her to sidepaneler, hvor vi så skal have sat den sidste i, som her. Og det vil egentlig være på den her måde. Sætter den bare lynhurtigt i her og kører den ind. Gør plads. Og så sætter den her igennem. Sådan der. Så sidder den på plads. Så kan vi vende det om igen. Og så skulle det mere eller mindre gerne være klar til at komme ud på vandet. Så har vi selvfølgelig padlen, som her består af de her tre dele. Sådan der. Og de bliver nemt og hurtigt sat sammen også. Sådan der. Og på den anden side. Sådan der. Og så kan man ellers justere padlen ved at trække ud her, og så ligesom køre op eller ned. Og den kan altså blive op til 210 cm i allerhøjeste. Når det er, vi ligesom har gjort den klar her, så har vi som det sidste lejsen, som skal det sættes på den her. Der vil du tage den ene del her, åbne den. Sådan der. Og ligesom binde en almindelig form for knude. På den måde der er den sikret. Og så ellers tage din ankel og binde den rundt om her. Og den er egentlig relativt behagelig at have på, når det er. På den måde bliver vi egentlig klar til at komme ud på vandet. Nu vil jeg så prøve at gå lidt mere omkring specifikationerne på selve boardet. Boardet er det, man kalder en 10-6 model. Det vil sige, at den er 320 cm lang og 80 cm i bredden. Det er en relativt god størrelse i forhold til specielt begyndere, som vi i første omgang har lavet det her board til. Det gør også, at den er rigtig stabil at stå på, både for børn og for voksne. I dybden er den 15 cm bred. Selve formen er lavet som det, man kalder et all-around board. Det vil sige, herude for toppen eller ude for enden, der har vi den her samling, der ligesom er ret naturlig. Så det er ikke sådan en hård samling, men det gør, at den kommer relativt nemt og gnidningsfrit igennem vandet, når det er. Det betyder også, at man kan få relativt god fart på, men det er altså ikke sådan en, man bruger til konkurrencer osv. Af specifikationer på selve boardet, jamen så har vi heroppe for enden det her bagagebånd, som består af de her fire D-rings i aluminium, hvor man altså kan have sin madpakke liggende, sin drikkedunk, eller hvad man nu gerne vil have med ud på sin tur. Her på midten, der har vi det her håndtag, som gør, at det er relativt nemt at transportere til og fra vandet, når det er, man skal til og fra. Nede for enden, jamen der har vi selvfølgelig også en D-ring, som man putter den her leash på, når det er. Og så har vi selve lukningen her, når det er. Konstruktionen er lavet af 6 lag, 2 PVC, som ligesom samler sig på tværs inde i selve bordet. Det er også det, der gør, at den er super holdbar, når det er, og vi egentlig ikke som sådan har oplevet nogen reklamationer overhovedet. Selve bordet, der kan den have 12-15 PSI, med 15 PSI som maksimum, og det vil også sige cirka 1 bar. Som det sidste, jeg gerne lige vil nævne, så er det det her EVA-form, som ligger på toppen af det. Det gør, at man kommer til at stå stabilt på selve bordet, og man ikke sådan skrider, når det er, man står på det som her. Når det er, jeg står på det her, så kan I også få en fornemmelse af, hvor stort det rent faktisk er.
Der er altså god plads både her på midten, hvor man vil stå, hvis det var, man kun var en på, mens der egentlig også er plads til at stå et barn eller en anden person nede bagved. Så det er altså sagtens et bord, som man gerne kan stå flere på én gang. Jeg håber, at den her lille gennemgang gav dig en bedre introduktion til selve bordet, hvad det indeholder og hvilke specifikationer det har. Vores team af support sidder i hvert fald klar til at hjælpe på alle andre spørgsmål, du end måtte have. Tak fordi du lyttede med.